Niklas. Nej, Niklas, det glæder jeg mig til. Tak. Var der en mere? Der er Marie. Hej. Nå, har du glemt den? Husk det på søndag. Hej. Og så hvis I har nogle sutter, I skal med, så får I også der. Jeg har allerede givet nogle sutter. Julemanden. Ej, de snyder mig så da. Nej, jeg har fået.